Velkommen her i Unibet TV-studiet. Der er topkamp i Premier League. Liverpool har besøg af Tottenham. Vi kigger lidt på den kamp. Lad os begynde hos dig, Mikkel. Hvor vil du lægge dine penge? Jeg tror, Liverpool kommer til at blæse Tottenham ud af banen. Det har de gjort de sidste gange, de har spillet. Sidste sæson var det med Suarez og Sturridge, men de gjorde det faktisk også tidligere på sæsonen, så, hvor de ikke havde Suarez. Så en sikker Liverpool-sejr med mere end en mål. Det er jeg så ked af at høre. Du tror så meget på Liverpool, det må jeg sige. For jeg har altså lidt mere tiltro til Tottenham, og jeg tror faktisk godt, at de kan hive en uafgjort kamp hjem. Så jeg spiller faktisk i kryds oppe i Liverpool. Det kan jeg godt forlige med. Så lang tid, at det ikke bliver 0-0, fordi for at mit spil skal gå hjem, så skal begge hold score. Begge hold scorer. Tottenham-brødrene. Og Mikkel tror så på en komfortabel Liverpool-sejr, men jeg tror også, at Tottenham får at bringe med tilbage til London. Find dit favoritspil inde på unibet.dk, hvor der er flere hundrede at vælge mellem i sådan en topkamp for Premier League.